Hej, jeg hedder René. Der er nogen, der måske kender mig som Mr. Awesome, eller Fisker Thomas, eller årets frivillige 2015-2016. Jeg kan nogle gange ikke lade være med at hoppe i nogle vaders og gå ud i noget vand. Det er der nogen fra Gram, der ved. Det er der nogen fra nogle af dem, der var med til Rook Open i år ved. Og specielt i forbindelse med Rook Open var jeg ude at finde rigtig mange disks. Et stykke over 50, tror jeg, jeg fandt over flere weekender, og også under turneringen og efter turneringen også. Og jeg har altså mange af de her disks endnu. Så, og jeg har kontaktet nogle af jer, men jeg kan ikke huske, hvem jeg har kontaktet, og hvem der har svaret, og hvem der ikke har svaret. Så ved du hvad, nu prøver vi lige noget nyt. Nu går jeg lige alt det her lort igennem, og så kan I jo komme forbi jagten på vintergolf lørdag den 3. december. Hvor jeg har kassen med, og så kan I jo så se, om der er noget af det, som er jeres. Også uanset om du skal spille eller ej. Hvis ikke du skal spille, så kom herud alligevel. Jeg deler den her video på Facebook og YouTube, og så kan I jo så tagge jeres venner. Hvis I kender nogen, der mangler de her diske, så er de velkommen til at komme forbi og hente dem, fordi jeg har ikke noget at bruge dem til. Det meste er for at bruge. Der er måske noget, der er dukket op andre steder. Det første, jeg har, det er en Midterly. Pro Discus, uden navn. Er det min? I don't know, jeg kan ikke bruge den. MVP Volt, som tilhører en Mads. Kunne selvfølgelig godt lige skrive sende sms, det kan jeg ikke huske, om jeg har gjort, men Mads, hvis det her det er din, og jeg ved, det ikke er Mads Schmidt, men det kan være en anden Mads. Discraft Express, der tilhører en Dave. Hvis jeg lige holder hans, visker hans telefonnummer ud, så er den der. Dave, is this yours? Dave, who are you? Det er Robins. Den finder vi til ham på den tidspunkt. Morten. Der står kun Morten i den her. En T-Bird i noget DX. Den lugter faktisk ikke særlig meget. Den har ligget ude i en af søerne i meget lang tid. Kryer kender jeg, så den afleverer vi til ham. Banshee i noget DX. Den ved jeg faktisk godt, hvem tilhører, Mathias, fordi du svarede i det indlæg, hvor jeg smed billedet op af den første gang, og så svarede du mig aldrig på, hvor du ville have den hen. Så nu gør jeg det, og jeg lægger den op i Gardnergården til dig. Den ryger i Gardnergården, Mathias. En Convict Dynamic Discs tilhører en TBX. Ja, TBX. Der står et nummer i, og jeg tror, jeg har skrevet til dig, men hvis det er din, kom forbi RUK lørdag den 3. december, eller på et andet tidspunkt, så kan vi finde ud af, hvordan du gerne vil have den igen. Sketchy i Haderslev. Den rock, den tilhører Robin. Robin for fanden, mand. Pure. Tilhører en Michael O. Michael med K. En noget, der ligner en rock i noget DX. Som tilhører en Nikki. Står der? Nikki. Prodigy D1. Som tilhører en Søren Jeppesen. Champion Rock 3. Tilhører en eller anden. Jeg kan ikke se, hvad der står. Men der er ret tydeligt telefonnummer i. Der står endda hele to steder. Det er derfor, jeg holder hånden lidt hen over her. Discraft et eller andet. Elite Set MRV. Uden navn. Er det heller ikke. Leopard. Der står et knap så tydeligt telefonnummer om bag i, men ikke noget navn. Champion Kreit tilhører Trøstur. Dansk telefonnummer. Det kan være, det er en islænding eller en færing, der bor her et eller andet sted. Trøstur, er det din? En Valkyrie. Med et udenlandsk telefonnummer i, så jeg tror ikke, den finder hjem igen, men hvis der er nogen, der kender en, der har sådan et telefonnummer her, så sig til, hvis det er din, if this is yours. Yours. Så Michael har en Discraft Pulse ESP, og Michael har også både telefonnummer og en e-mailadresse. Jeg tror, jeg har skrevet til dig også, men du har ikke svaret. Måske, eller så har jeg ikke svaret, det er jeg meget ked af, eller skrevet. Discraft Avenger.
ham her har jeg skrevet, ham her har jeg snakket med, og jeg tror faktisk, den her, den er udefra. Den her, den er faktisk fra Valbyparken. Halli, vi har snakket sammen. Jeg venter stadigvæk på, at du vender tilbage til mig. Du. Discraft mere. En Avenger SS. Tilhører også et udenlands telefonnummer. Kan man se det der? Pure. Retro. Der står ikke noget navn i. Rock. Der tilhører en Karl. Højst sandsynligt en svensker. Det ligner en Jokeri. Søndag den 3. december. Ruk, vi starter. Registrering klokken 7. Spillermøde 7.30. 10 off. Så tæt på solnedgang, som vi overhovedet kan. Vi ses.